Forestil dig, at du er en fugl, der flyver højt oppe blandt skyerne, oppe på himlen, og du kigger ned, og du ser et kalifornisk landskab. Og du beslutter dig for at styrtdykke, og du flyver ned mod jorden, lige i jordoverfladen, så støvet og grusen hvirvler op omkring dig. Du er på en kalifornisk græsmark, og der dufter af hø og halm og frisk træ. Der er en summen på græsmarken. Der er tusinder af mennesker samlet, skulder ved skulder, og de kigger i en retning mod en scene langt fremme, hvor der står en enkelt mand. Han er en streg i luften på den her afstand, og han har det amerikanske flag over skuldrene som en kappe. Og alle menneskene råber hans navn. De råber Joey, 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 Joey. Her er Joey.
Joey ved ikke endnu, at han bliver en folkehelt. Joey har ingen anelse om, at der vil stå flere tusind mennesker og råbe hans navn. Joey er bare 10 år. Joey har mange venner. Men mest af alt, så har Joey en mor. Joey og Joeys mor skal spise. Hvis du spiller det her. Det her er deres spisebord. Jeg spiller Joeys mor. Joey og Joeys mor spiser hotdogs til aftensmad, samtidig med at de hører lidt jazz. Joey kigger på sin mor. Joeys mor kigger på Joey. Joey siger ikke noget. Joeys mor kigger så på Joeys tallerken. Der ligger stadig en pølse på Joeys tallerken. Joey kigger på sin mor. Siger ikke noget. Joeys mor siger, jamen Joey, du har ikke spist op. Joey, det er ikke pænt at leve. Joey, prøv at tænke på de små børn i Afrika. Joey kigger på sin mor, men siger ikke noget. Joeys mor siger, Joey, jeg har stået i køkkenet hele dagen for at lave mad til dig. Du skal bare tage, der er rigeligt. Joeys mor slår i bordet. Joey siger ikke noget. Joeys mor siger, måske skulle du begynde at lave din egen mad. Måske er det lettere. Joey siger ikke noget. Joeys mor går hen til Joey for at tage hans tallerken. Joey griber om tallerkenen. Joeys mor læner sig ind over og hvisker til Joey. Jeg ville ønske, jeg aldrig havde født dig. Joey ved, hvad der skal gøres. Han griber om pølsen, glemmer den sammen og sluger den, selvom han er mæt. Joeys mor smiler og går tilbage på sin plads. Nej. De smiler til hinanden. Og der igen lykker de lille hjem. Og så går de ind i et andet rum. Eller tilbage på det. Det kan godt være svært at spise, hvis man går meget op i, hvad det er, man spiser. Så bliver det meget kompliceret. Men det er ikke nødvendigvis noget med kræsenhed. Altså, det er ikke nødvendigvis noget med kræsenhed at gøre, fordi først og fremmest så er kræsenhed jo en følelse. Hvilket er ret interessant. Jeg kan ikke dreje på en person og sige, der sidder i kræsenhed. Kræsenhed er forbundet med en følelse, så hvis man for eksempel tager et menneske. Hej, hvad hedder du? Maria. Hej Maria. Maria, kan du godt lide cornflakes? Okay. Hvis vi nu siger, at du hader cornflakes. Du hader cornflakes, fordi sidste gang, at Maria fik cornflakes, der blev hun forladt af sin kæreste. Samtidig med, at han havde lagt en lort på hendes hovedpude. Og hvem gør så noget? Det er for underligt. Er du okay?
fisk i vandet. Okay, men først og fremmest kan vi kurere din kredsenhed. Og det gør vi lige nu! Så du vandt gå og sætte dig. Og så hvis du gider give Maria en lille smule massage. Og nej. Så kan du stå og blafre med dine hænder. Så hun får lidt frisk luft. Og så kan jeg give dig nogle komplimenter. Hold kæft, det er nogle flotte briller, du har på. Det er nogle stinkende flotte briller. Og flotte øreringe. Og du staver helt fantastisk. Og hvis der er nogen, der vil sige kompliment, kan I bare gøre det imens. Imens så prøv at spise lige her. Bare tyk på. Og du skal bare blafre. Hvordan smager konflikt? Lidt tør. Men er det okay? Okay. Det er mirakel! Det er sat en kæmpe hånd! Cornflakes. Pia Kjærsgaard for eksempel, hun kan ikke lide grønne bananer. Hun kan heller ikke lide brune bananer, hun kan kun lide de perfekte bananer lige i midten, hudfarvet, hvad jeg mener, beige, lyse bananer. Men hun kan også kun spise 5 på en uge. Hun kan kun spise 5 bananer på en uge. Det betyder, at når hun køber bananer, så brækker hun 1 eller 2 af. Kender I ikke det? Så brækker man en banan eller 2 af glasen og lægger dem i Netto. Og Pia Kjærsgaard får det forfærdeligt over det. De bananer er rejst 2.000 kilometer for at søge tilflugt i Danmark. Og så efterlader vi dem. Ene og alene efterlader vi bananen. Men skal vi bare sende dem tilbage? Skal vi sende dem 2.000 kilometer tilbage, så har de rejst 4.000 kilometer uden at have noget hjem. Pia Kjærsgaard har løsning. Okay. Det her er bananer. Ja. Hej Pia! Du tænkte en banan, jeg har taget de 2 enlige bananer med ned fra Netto. Nej, jeg kunne ikke tænke på bananer, jeg har allerede spist 5 bananer. Jeg er helt vildt mæt. Pia, de her bananer har rejst 2.000 kilometer. Jo, ja. Hvad skal jeg gøre? Men hun har lyst. Nu har jeg plads til 2 bananer til, så bare kom an. Okay, Pia. Værsgo. Kan du flere bananer, Pia? Ja, okay. Og nu køber Pia Kjærsgaard spandevis af bananer. Hele bananfamilier tager hun med hjem. Klaser og hele lortet, og tak for hjælp. Du kan bare beholde Pia. Joey har lige kastet op. Der ligger bræk her. Joey har kastet op 1 gang i sit liv. 1 gang. Første og sidste gang han kastede op. Hvis vi jo alle sammen spiller Joeys mor, skal I hjælpe mig med, og I skal bare gøre, som jeg gør. Fald ind i det, og så bliv ved, når jeg stopper. Er I med på det? Joe's
Joey klamrede sig til sit opkast. Han ved. Joey ved nu, hvad han må gøre. Han beslutter sig for aldrig at levne igen. Han beslutter sig for aldrig at kaste op igen. Han beslutter sig for at være den, der kan spise allermest i hele verden. Og han starter med sit opkast. Selvom jeg aldrig kan blive 100% kannibal, er mennesker så afgjort det sidste, jeg ville undvære. Der findes så mange forskellige mennesker med forskellig smag, form, konsistens, farve og karaktertræk. Og derfor er de noget af det mest inspirerende for en kok. Alligevel skænker man sjældent mennesker den store omtanke. Man tilbereder dem skødesløst og ligegyldigt og sætter dem på bordet, som om de blot var et nødvendigt, men uvæsentligt tilbehør. Disse ligegyldige mennesker er næsten altid kogt, som om det var det eneste, man kunne gøre ved dem. Men mennesker er faktisk fødevarer. Der er mere end andre ingredienser, kan tilberedes forskelligt. Tilberedning af mennesker indretter sig efter årstider og smag. Der findes varmede mennesker, menneskegratinger, fyldte og bagte mennesker, menneskepyræer af rodmennesker, friterede mennesker og menneskegarniturer. Der er nænsomt kogte mennesker. Så er der de dejlige sommermennesker, der spises i sæsonen, mens de er helt spæde. De er nænsomt kogte, sprøde og lysegrønne. Der serveres tit mennesker med et enkelt tilbehør som smør og jomfruolivenolie. Man kan også kombinere luftige mennesker i form af lette souffléer eller japansk tempura. Men udover alle disse kvaliteter er der en ekstra gevinst ved mennesker. Deres smukke udseende. En rhapsodi af farver, skulpturelle former og en konsistens, man kan tage og føle på. Jeg holder især meget af at kombinere mennesker, så farve og konsistenskontraster kompletterer hinanden. Jeg synes, at indkøb af mennesker med det store udbud, der findes, er det allermorsomste inden for indkøb. Lige så meget en fest for øjet, som for ganen. Kan det være fuldstændig sindssygt? Spise et andet menneske, det er sådan noget, man gør, hvis man styrter ned i bjergene. Eller er Inka. At spise et andet menneske, det er for underligt. Alligevel må jeg indrømme, at jeg har været så forelsket, at jeg godt kunne have tænkt mig at spise hende, inden jeg var forelsket. Jeg kunne have suget kødet af hendes tæer.
Jeg kunne have gnavet i hendes øreflæk, indtil den faldt af. Så nu er vi gift. 10 år senere, vi har 2 børn. Og jeg har stadig ikke spist hende. Jeg har stadig lyst, men jeg har ikke spist hende. Så fandt jeg ANR. Adult Nursing Relationship, som genoptager en 100 år gammel tradition, at manden i forholdet spiser kvinden i forholdets brystmælk. Det er ikke seksuelt. Det er bare en anden måde at komme tættere på hinanden. Så jeg foreslog det til min kæreste, må jeg ikke komme direkte til en brystmælk. Problemet var, at min kæreste sagde nej. Hun sagde nej. Hun sagde, at det var mærkeligt. Hun sagde, at det var mærkeligt. Er det mærkeligt, at en voksen mand drikker en voksen kvindes brystmælk? Er det mærkeligt? Det kurerer cancer! Det er bevist. En voksen mand, han skal have 3 liter brystmælk om dagen for at kunne leve af det. Okay, hvis jeg er 1 år nu. Joey er nu begyndt at træne op til det her kæmpemæssige ædekilde. En spisekonkurrence. Nathan's Big Competition of Hot Dog Eating. Han skal udvide sin mave ved at drikke masser af vand og spise masser af vindruer. Hans træning går godt. Men der er en ting, han ikke kan få ud af hovedet. Han bliver ved med at blive frustreret over Afrikas sultestrejke. Han forstår den ikke, så han skriver et brev til Afrika. Kære Afrika. Hvorfor sultestrejker I? Hvis det er en ideologi, så kommer jeres pointe ikke tydeligt frem. Jeg vil gerne have, at I er tydeligere. Eller hvis det bare er, fordi I gerne vil være lækre og blære jer over for jeres venner, så kan I sige det til mig. Svar udvides ASAP. Med venlig hilsen, Joey George Chester. Og så sender han brevet. Første er et fad med 6 colaer og en tubkiks med salt. Nummer 2 er frugt, ananas, banan, vindruer, en kokosnød og en mango. Den tredje er cigaretter, porno er mærket, og noget filterpapir. Den fjerde er en donut med hvid glasur og regnbuefarvet krømmel på, og en chokolademilkshake. Den femte er chicken wings, grillkylling, med pomfritter og varme baked beans og en chokolademilkshake op i hjørnet. Den sjette er 2 colaer, et råt løg og tyggegummi. Den syvende er 6 æg, en burgerbolle, en kop kaffe. Den 8. er 4 isvafler og 2 liter vaniljeis fra Hagen Days. Og den 9. Den 9. hedder Victor Figueroa. Og til hans sidste måltid på dødsgangen
ville han blot have en enkelt sort oliven med stik. Og fængselsbetjenten spurgte, hvorfor vil du have en sort oliven? Du har $40 til at købe et festmåltid for. Hvilket er en tradition, der går helt tilbage i tiden til middelalderen. Hvor bødlen tilbød at give det sidste måltid til den dødsdømte, fordi så kunne de slutte fred på forhånd. Så ville den dødsdømte ikke hjemsøge bødlen for at dræbe dem. Senere. Okay. Men hvorfor vil du have en oliv? Og til det svarer Victor Figueroa. Fordi jeg har en drøm om, at når jeg er død og begravet, så skal der vokse et kæmpe oliventræ ud af min mave. Og så slugte han oliven. Forestil jer en grøn, kalifornisk græsmark. Der er massevis af mennesker stuet sammen, der dufter af hø og halm og frisk træ. Og der er tusinder af mennesker samlet på den her græsmark. Og de kigger alle sammen en vej. De kigger op mod scenen, hvor Joey står. Det er i dag blevet dagen for Nathans Big Hot Dog Eating Contest. Til venstre for Joey står der en lille kineser. Til højre for Joey står der en mand med wrestlermaske, hvor der er hul til munden. Bag Joey står der en masse kvinder i røde t-shirts, som har en masse mad fyldt med hotdogs. Foran Joey står der tusinder af mennesker. De to andre begynder at varme op, og Joey tænker, det må jeg også. Han begynder at hoppe på stedet for at sætte sin krop ind. Vi er kommet til den ultimative challenge. Og kommentatoren tæller ind. Klar! Parat! Stop! Han fyrer pølser i hovedet. Han synker pølser. Han spiser sindssygt hurtigt. Wrestleren spiser og spiser, og Joey kigger bare på sine pølser. Og han er helt fortvivlet. Og så finder han ud af, at han dømmer pølsen i sodavand. Og klemmer væsken ud af den. Og synker den. Og pølsen bliver spaltet af enzymerne i hans hals. Så han må have spist én pølse. Og så spiser han 2 pølser til. Og Joey begynder pludselig at spise vildt hurtigt. Pludselig er der flere pølser. Nu er der på den 10. pølse. Og alle pølserne skal ind på gulvet. Så nu er vi kommet til den 11. pølse. Vi kan sagt, at vi var kommet til den 38. pølse nu. Joey har spist 38 pølser. Her er han lige ved at gå klods. Buh, han har det ikke godt nu. Men så tænker Joey på sin mor og sin mors kærlighed. Og det løfte, han har givet sig selv, om aldrig igen at levne. Om altid at spise op. Og han tvinger pølsen ned i sodavand, glemmer på den og synger den. Og pludselig så spiser han endnu flere pølser. Kom alle pølser ind på gulvet. Kom pølser, I skal bare ind på gulvet. Træd endelig på Afrika. Kom pølser. Det er ikke på gulvet. Han spiser og spiser, og til at spænde over pølserne kommer ned i hans mave. Han pølserne kommer ned i hans mave. Og finder pladser ned i mave. Og han pølserne bliver tyk. Og det kan faktisk ikke blive sunket. Det bliver sunket hele. Her, Joey, med sin 68. pølse. Nu er det helt vildt. Joey er fuldstændig mæt. Joey er proppet. Joey's mave er som en ballon fyldt med gas. Lige ved at springe. Men så fokuserer han. Han tænker på sin mor, og han vender hovedet mod himlen og råber: Jeg er ingen hest! Så dypper han pølsen i solen, han klemmer på den og smækker den i halsen og synger.
derned ad langen. De 10 minutter er gået. Joey har spist 69 pølser på 10 minutter. Det er fuldstændig sindssygt. Han har sat en ny verdensrekord. Til højre for ham er wrestleren væltet. Til venstre for ham er kineseren eksploderet. Joey er den eneste, der står tilbage. Og det amerikanske flag bliver lagt om hans skulder som en kappe. Joey kigger ud over mennesket, som råber hans navn. Joey, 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 og hans fingre fortsætter mod himlen. Og med et forvandles hele hans krop til pølser, der flyver op i himmelvældet og spreder sig ud over verden og lander, hvor end der findes en sulten sjæl. Alle tilskuerne er stille. Men der er stadig en summen. Der er stadig en summen omkring dem. Hvor kommer den fra? Den kommer fra græsset. Det er insekterne. Sommerfuglene er begyndt at synge for Joey. Sommerfuglene synger, og det samme gør køerne, der græsser på marken, og grisene, og hunden, og alle dyrene i Afrika, og kamelerne, og næsehornet på savannen med en dyb bas, og løven. Der findes mange sange om kærlighed, men få sange om mad. Og ja, det er dejligt med kærlighed, men den fås ikke på fad. Der findes mange sange om kærlighed, men få sange om mad. Og ja, det er dejligt med kærlighed, men den fås ikke på fad. Der findes mange sange om kærlighed, men få sange om mad. Og ja, det er dejligt med kærlighed, men den fås ikke på fad. Der findes mange sange om kærlighed, men få sange om mad.